Okay. Du må godt snakke, altså. Ja. Jeg fortæller videre. Jamen så... Det kan nas. Ja, selvfølgelig. Det er jo tåligt. Nu Kom starter nu, det. Nu er der du er ingen en vej mand. tilbage. For helvede. Men så... Fuck. Så står vi der med... Skal jeg gøre det, eller Ja. Ja, ja. Er du god til at tegne? Ja. Du har ikke røget det? Jo, han er rigtig god. Han er god til at male. Jeg har ikke Må jeg godt prøve? Han har malet sådan ting. Han kommer til at gøre næs på dig. Kom. Ej, skal Jeg kan også tage et bogstav. Jeg skal også tage et bogstav. Prøv lige. Har du nogensinde prøvet at tatovere før? Nej, det har jeg ikke. Det har du nu. Jeg vil faktisk godt have hjem til det her. Du får lige lov at lave en streg i hvert fald. Ja, hvordan... har vi noget, vi kan teste på? Eller et eller andet, hvor jeg bare lige kan øve mig i 2 sekunder. Yes, bare... Ja, Dimitri. Nej. Jeg var lige på toget. Jeg er 4-0. Michael sagde, at han gerne vil have et kagekort. Ja. På ballen. Jeg sagde, jeg vil lave en. Jeg ikke vil have en. Kom med fusen. Smitter det af? Så er det helt lidt. Ja. Så er jeg klar. Okay. Bare starte med... Jeg tror det er bedst, hvis vi får en Nej, anden. jeg tror, nej, jeg tror sgu lige, vi havde mængden på. Sådan der. Ja. Er det godt? Ja, så gør det med en flade linje henover. Flade? Ja, jeg vil godt have den bred, sådan her. Ah, okay. Sådan der. Yes. Så bare starte med en streg på E'et. Okay. Okay, det kommer til at gå fucking af streg. Okay. Vi starter op. Ja. Du gør det bare, bare tager en streg, og så skal den bare lige ned og trykke huden lidt ned. Okay, prøv at blive ved. Tag de andre. Okay, lidt dybere, tror jeg. Det skal være dybere. Dybere, Jens. Det, ja, prøv det. Jens, han gerne dybere. Lidt dybere. Du må også godt prøve, kan du strække din tog mere sådan, med den her, mærkeligt, hvis du sådan strækker ud. Oh my god. Ja, du bare blive ved. Tag den lang streg. Det gør det er helt Kan vi lige prøve at tørre det af? Så skal vi lige se, hvad vi har kaldet af magtværk herovre. Men jeg tror måske også vinklen. Altså, tror du ikke, det gør ekstra næsten, når jeg kommer ned i sådan en vinkel der? Det skal det også gøre. Prøv bare. En gang til. Har jeg blik? Skal lige reload. Den der. Den er. I'm reloading. Er du klar? Ja. Vi vender tilbage. I will send this to the Russian state. Jeg tror også, du kan gøre det dybere. Ja, okay. Det er fint. Så er det et dårligt sted, der. Ja, tak. Det er fordi, det er der, du virkelig brokker dig meget. Okay, men... Jeg tænker... Jo, okay. Prøv lidt mere. Du skal bare gøre det. Se, det er for mig. Okay. Jeg ved, det gør ondt, altså. Gør det så godt. Okay. Så... Jeg tror bare, det... Off with this. Wow, du er naturtalent, Jens. Hvad? Du er naturtalent. Nej. Det er stregen, mig. Nej, det kan jeg godt se. Det er sygt nok, mand. Men
Du gør det også. Du gør det ikke dybt nok der. Nej, jeg er ondt af dig jo, mand. Jeg er ikke lige så her. Ellers skal du bare gå i gang med næste. Nej, hvor er det sygt. Ellers skal du tage af. Ja, skal vi lige tage den næste, fordi... Så kan jeg tilbage til ed med god samvittighed. Te, det er simpelt. Jeg kan godt se allerede nu, at det kræver et vist tryk. Jeg ved ikke, om jeg skal lade Jens gøre, eller skal jeg gøre det? Det skal nok godt du gøre. Jo, det er svært for at sætte, hvis du gør. Jeg kan tage noget fedt der. Bukserne. Du gør det bare. Du skal ikke tænke på mig. Skål. Skål. Giv mig lige noget. Det er det der musik, vi skal ind og høre. Det er fandme koren. Meget passende. Nu slapper du af. Fuck, det griner det. Hvad fanden er det, jeg ved overhovedet? Okay, jeg har også en tog på den anden fod, du skal lave. Du kan bare dyppe ned i den. Fedt, man. Bare en gratis tattoo omkring. Hvis du bliver til at sætte penge for det snart. Også lige ballen her og sådan noget. Det spørgsmål minder jo for helvede, hvad? Vi er nødt til at... Jeg har også på den Vi anden er fod. nødt til at lave det om. Min Hvad har du lavet? Min er noget tykkere end din. Og ellers er det bare fordi vi ikke får vasket det ordentligt ud af. Det er fint, gratis tattoo, så. Vi tør. Jeg ved ikke, om jeg skal gøre det selv. Jeg tror, du skal gøre det selv. Ja. Men altså, i forhold til det med, at det gør Lasse, tror du ikke? Altså, men jeg har ikke noget at basere det her på, men jeg tænker bare, hvis nu man tog dig et langt, varmt fodbad først, Ja. og så tatoverer det. Det kan godt være. Tror du ikke, det er bedre? Skal du give Mikkel fodbold? Har du fodbad? Nej, fuck it. Kunne Epsom salt i? Altså en balje, en smule havsalt, en smule olie. Hvad er det for noget? Så kører vi. Men det er måske, er det egentlig også bedre for smerten, at du gør det selv? Er det første gang tattoos, du laver? Nej. Ja. Ja. Tillykke. Nej, jeg gør det tit. Det kan du se. Ja. Det gør det også dårligt. Det er svært på fødderne, mand. Ja, men det er sådan lidt. Huden er meget... Der er mange knogler, det er derfor, jeg siger.